løg til YouTube. Mit navn er Tottenskjold, og i dag skal vi endnu en gang ind i Clone Drone in the Danger Zone. Og til dem, der ikke har set mit tidligere afsnit, så vil jeg råde jer til at se det. Det er på kanalen, og I har nemt ved at finde det i hvert fald, tænker jeg. Udenbart så klarede vi chapter 1 i første episode, og nu skal vi altså se, om vi kan klare chapter 2 i den her episode. Vi går lige direkte ind i det, og lad os se, hvad vi... Hvordan vi klarer os. What a pretty color. Jeg prøvede at spille her før, men der tabte jeg simpelthen for mange gange. Eller ikke, tabte ikke for mange gange. Jeg tabte, og derfor så prøver jeg lige igen. Og hvis jeg nu dør igen, så så tænker jeg lige, at jeg klipper til der var døde eller sådan noget. Oh, nej, fordi den er altså meget sværere. Vi har allerede set starten af, at de sender tre robotter afsted mod os. Haka! Jo, tak. Men lad os se, hvad skal vi vælge at have? Jeg tænker, at... Jeg vil meget gerne have et ildsvær, faktisk. Men jeg vil også meget gerne have en klon. Jeg tror også faktisk, det var lidt dårligt, at jeg ikke tog en klon. Nu skal vi spille meget defensive, fordi der er nogle syge robotter her. Prøv at se, gutter. Prøv at se. I har hammer, og jeg ved ikke hvad. Ja. Au. Det prøver vi lige igen. Vi nåede ikke langt. Vi nåede til anden runde, så der tænker jeg ikke, at der er nogen grund til at klippe. Men lad os komme i gang. Jeg tror, vi skal tage hammeren, ellers skal vi tage... Hvad hedder det? En klon næste gang. Jeg tror klon er en god idé i hvert fald. Ja. Oh, ja. Men hvis I ikke lide det spil, så må jeg meget gerne smide videoen et like. Og hvis I ikke kan lide det, så ja, smid det like i hvert fald. Is more powerful, but slower. Also, it can't block arrows or swords. An interesting trade-off. Men jeg tror faktisk, vi tager en klon. Hammeren, den kan umiddelbart ikke blokke svær eller pile om mig. Det vidste jeg ikke, men lad os se. Nu er vi imod de her hammergutter igen. Og vi fik ham. Au. Prøv at se, vores kranje blev bare sønderknust. Åh nej, gutter. Chapter 2, den er altså meget svær, det må jeg sige. Men ja, lad os se. Oh no. No. Altså vi kommer til at gå ind her i. Ja, den ene er død. Kan jeg få den anden til at dø også? Jeg tror det er godt. Gutter. Fik vi den til at dø? Næsten. Jeg er altså nede i en... Ja! Sådan der, gutter. Smadret i to, og så kommer resterne bare hernede. Ja, det var også tæt på. Tæt på, må jeg sige. Vi skal have en klon til. Fordi jeg er sikker på, at den næste bane, den bliver lige så svær. Hey, human. Instead of creating clones, why not create it? Wow. Okay, i stedet for at lave en klon, så skulle man måske... hvad hedder det? Forbedre vores kampmøder. De her, de stikker vist pil op eller noget mærke. Jeg ved det ikke. Men hvis vi lige prøver at gå op her. Så lige få den nakket, den er med samme, fordi den er møgetærende, eller? Okay. Det var faktisk godt for vores side. Sådan der. Der er robotter, der er rundt her i hvert fald. Det er ikke lige, hvor godt der er. Men i hvert fald, lad os prøve at ESVB dem her. Okay, vi ramte to, men jeg er ikke sikker på, at de er døde. Nej, det gjorde de heller ikke. Kom her, din mother. Dø. Tak. Okay, ind i nu. Bare blive en bueskyld nu.
Så I det der, gutter? Vi dræbte den i luften, vi massakrede den med over. Åh nej. Jeg er simpelthen en større robot nu, gutter. Okay. Så skal vi vælge... Jeg tror, vi tager en hammer. Vi prøver at slå hammer mod hammer. De har en større hammer, men jeg tænker, at hammer mod hammer, det er vejen frem. Og vi har en klo... Oh, se, de er også bueskytter, gutter. Der er ikke nogen bueskytter her. Jeg troede, der var. Bis. Bis. Nu. Så I det der kill, gutter? Åh oh, nej. De har to bueskytter her, kan jeg se. Åh nej. Gutter. Okay. Wow. Nej, gutter. Vi har mistet vores ene. Nej, vi har mistet vores ene, Foggy. Nej. Vi har mistet vores ene ben, gutter. Det er farligt. Okay. Vi skal få dem til at komme herop. Ja, sådan der. En til. Kom herop, hvis du tør. Din bananost. Tør jeg ikke. Nej. Jeg tør ikke gå derned, gutter. Jeg har kun et ben. Altså. Hvad havde I regnet med? Jeg er en kylling. Jeg har ikke nogen ben, altså. Nu går vi derned, gutter. Nej. Vi er nødt til at gå derop igen. Han flækker os i to, gutter. Nej. Men vi har heldigvis én klon til. Puha. Nu skal vi altså vinde. Nu har vi også to ben, så vi har større chance for at vinde end før. Men... Der er altså stadigvæk chance for, at vi ikke klarer den. Det er der altså, gutter. Vi lige gør sådan her. Vi lige hopper op og ned. Halløjse gutter, og velkommen tilbage. Vi er endnu en gang nået til det her syge level. Og jeg er klar til at kæmpe min underbukser ud af friheden, eller hvad man skal sige. Jeg har to ekstra liv, og det er jo rigtigt der. De dræbte ham der, gutter. De dræbte ham. Nej. Men det er altså ret hektisk det her, og jeg har altså umiddelbart ikke nogen sådan store upgrades. Jeg har kun... Nej. Jeg har fx ikke den upgrade, hvor jeg kommer op og stå. Han tog ryggen på mig, ham der. Det gjorde han altså. Jeg har ikke nogen upgrades overhovedet umiddelbart. Udover kick. Og det vil altså sige, at jeg har brugt alle mine levels på... Eller ikke levels. Opgraderingen på kloner. Og det får vi jo se, om det var en smart ting i sidste ende. Eller om det var noget vås at gøre. Umiddelbart klarer vi jo meget godt indtil videre. Men det kan jo skifte. Det kan skifte. Nej. Ja, nu kommer jeg altså med at lægge, gutter. Please. Ja. Der var en robot, der kom i klemmen, der kan jeg høre. Nej. Småkage. Okay, hvordan kommer vi op til den der op? Okay, det gør man der simpelthen. Okay. Og der er altså stadigvæk humans, der bliver harvestet, og det er jo ikke særlig godt. Så lad os komme op og bekæmpe den her. Bedre en robot, altså. Det må man sige. Og igen. Og igen. Boom. Booyah. Det kan man. Ej, det kunne man så ikke. Vi mistede heldigvis ikke benene eller noget, men som I kan se, så er noget ryggen altså taget af os. Og hvad gør vi her? Vi kunne købe en sidste robot, men... Nej. Nu skal jeg tænke... Jetpack. Kunne vi godt bruge... Hvordan bruger man så det? Okay, shift her, activate. Okay. Og så bruger den noget af vores energicelle dernede, kan jeg se. Nej, hvad er det her? Hvad er det her? Nej. Nej.
Så bliver vi bare smidt ind i det hele. Okay. Jeg prøver ligesom at få et overblik her. De har ikke nogen Arteos umiddelbart. Og det er en god ting. Nej. Okay, en ned. Der røg vores overkrop, gutter. Men som I kan se, så var det altså det bæreste stykke, som den fik sidste gang, som pilen lige snittede. Det var heldigvis godt, fordi havde vi fået en anden... nej. Havde det været noget andet, havde det været vores ben eller et eller andet, så det nok set lidt anderledes ud nu. Fordi benene, det er noget af det vigtigste. Det... Yes. Selvom vi skar midt over, så mistede vi sølv lige en gang til. Det var ikke særlig godt, det kan jeg godt se på det hele. Jeg tror desværre ikke, vi vinder den her bane, gutter. Det tror jeg altså ikke. Og hvis vi ikke vinder, så bliver jeg altså nødt til at prøve videre en anden dag, se om vi kan klare det. Men hvis vi klarer det, så er det jo bare lækkert. Okay, hvad gør vi her? Vi har speed. Hold os lige lidt væk. Sådan der, så fik vi en. Okay, vi fik en til. En til. Fik vi nakket den? Det tror jeg faktisk, vi gør. Og den der blev også nakket. Og den der mistede benet, og der fik vi den, gutter. Uha, det var godt klaret. Not bad. Det var godt klaret, gutter. Men vi mistede altså hele to... hele to robotter. Det er ikke særlig godt. Hey. Men vi bliver nødt til at købe vores sidste klonerutter, og det er altså vores sidste ekstra liv, fordi... Okay. Men det er det altså vores sidste klon, udover den vi har. Det var ikke særlig godt. Okay, der brugte vi meget smart det der, okay, det er altså en meget syg Arthur, den der kan skyde to pile på en gang, kan den ikke? Jo. Det er sådan en to-piles Arthur. Og det der, det er en meget stor robot. Okay, jeg er meget vild med, hvad hedder det? Jeg er meget vild med vores boost, fordi at den gør simpelthen, den redder os nogle gange. Det er rigtig, rigtig lækkert, det må jeg sige. Og der fik den simpelthen ram på den, tror jeg. Vi var lige ved at blive ramt der, gutter. Det er ikke særlig godt. Heldigvis så regener man ens pause. Det kan jeg godt lide. Vi gør så, at vi kan komme ind og nakke dem der. Okay. Sådan der. Okay, vi har næsten ikke noget energi. Lad os lige spare op på energiet. Okay, der er 2-1 benet. Det er rigtig, rigtig lækkert. Fordi... Så de er nemmere at nedtage. Så har vi store motherfucker der. Eller... Undskyld sproget, det har jeg lige klippet fra selvfølgelig. Den store gut der. Og han er ikke særlig rar at lege med. Sådan der. Så fik vi ham virkelig bagfra. Det er dejligt, dejligt og lækkert. The worst is yet to come. Bort. Men I bemærker selvfølgelig ikke, at jeg klipper fra, fordi jeg lukker bare lyden fra det lille stykke. Okay, gutter. Kan vi købe flere kroner? Kloner? Det kan vi simpelthen ikke. Det er altså også meget. Men jeg vil hellere have det i længere tid. Jeg vil hellere have jetpacken i længere tid. Nu har vi altså to power cells. Og det er rigtig, rigtig godt. Det er rigtig godt. Hvad er det her? Nej, hvad er det for en syg robot, det der? Ja, det var bare en, der kan skyde 20.000 ad gangen, altså. Hvad er det her? Den bliver vel nødt til at se, om I kan komme op og nakke hurtigt. Den kan jeg se, den er nødt til at få benene af, før vi kan gøre noget overhovedet med den. Jeg får den langsomt ned at ligge. Nej. Vi gør sådan her. Vi får den altså langsomt ned at ligge, gutter. Det er rigtig, rigtig godt.
Okay. Okay. Og så fyrer vi lige afsted her. Får den rigtig ned at ligge. Det er godt, gutter. Åh nej, nu kommer vi altså ned at ligge. Ingen robotter, tak. Okay. Vi har altså virkelig brug for den store robot, eller store ting, som vi har fået nu. Døde den? Jeg tror, den døde, gutter. Nu er der altså kun de... Nej, det gjorde den ikke. Men den fik et ordentligt hug. Det gjorde den i hvert fald. Ja. Sådan der. Vi skal altså passe på, gutter. Sådan der. Vi glemmer at bruge vores kick, fordi at vi har jetpack nu og sådan noget. Sådan der, gutter. Så klarede vi den bane. Lækkert. Så mangler vi en sidste bane, tror jeg. Og jeg vil meget gerne have den der, så vi ligger hurtigt op. Fast, big, deadly. Few things can escape the reach of its giant hammer. Okay. Det den sagde der, det var simpelthen, at der kommer tre hammerrobotter. Hurtige, store, dødelige, tror jeg den sagde. Og vi købte sådan en power cell til, fordi at det tror jeg vi har brug for. Ja, der var så mere end lige tre stykker, ikke også? Der er selvfølgelig to, hvad jeg vil kalde mellem. Og de er jo ikke særlig gode. Eller er de? Okay, vi fik faktisk den der okay der. Vi fik nogle gode slag ind på den i hvert fald. Og det var rigtig, rigtig lækkert. Det var rigtig, rigtig lækkert. Okay, vi fik den der ned og læg. Det fik vi ikke så meget ud af, selvfølgelig. Heldigvis har vi en sidste klon, gutter. En sidste klon. Det er altså sidste bane. Det her, det er afgørelsen. Vinder vi eller taber vi? Det finder vi ud af lige nu. Lige nu finder vi ud af det. Okay. Og vi får ind noget læg der. Det er rigtig lækkert. Men nu har vi altså ikke nogen livline. Og det kan jeg altså ikke lide, at vi ikke har. Okay, vi er lige ved at blive ramt der, gutter. Den er altså syg, den der robot der. Det er den altså. Okay. Vi fik det ene ben. Gjorde vi ikke? Jo, men det ved jeg ikke, om vi gjorde den mere farlig, eller hvad det gør. Vi fik den, gutter. Vi fik den, bro. Kan man smadre hammer? Nej, det kan man ikke. Nu er den ingen omgang byggeklodser i hvert fald. Hvad er det her? Nej, sæt mig ned. Jeg ved ikke det her. Sæt mig ned. Hvor fører I mig hen? Nej. Sæt mig ned, sagde jeg til jer. Sæt mig ned. Jeg ved ikke det her. Sæt mig så ned. Hvad er det her? Hvor bliver vi sendt hen, gutter? Nej. Sikke en mandlig farve. Man kan ikke andet end at vinde med sådan en mandlig farve. Ej, ja, gutter. Ej, ja. Vi vandt simpelthen chapter 20. Og vil I meget gerne se en tredje video fra det her spil af, så vil I meget gerne smide en lækker kommentar og give videoen et like. Og i hvert fald, jeg glæder mig i hvert fald til at spille det alligevel. Jeg tror faktisk, jeg vil lægge chapter 3 ud på kanalen. Også. Jeg vil meget gerne se, hvor lang den her story mode den er. Men i hvert fald, kunne I lide videoen, giv det et like, hvis I kunne lide den, smid det dislike. I må meget gerne abonnere på min kanal, hvis I kan lide den her slags content. Og det andet content, jeg laver på kanalen også. Men i hvert fald, mit navn er Torben Skjold, og vi ses i en anden video. Hej hej!